Og det er jo en af de mange genganger. Ja, det er godt nok. De har begge to været med siden 2016. Og, er rigtigt? 16? Ja. Hold da kæft. Og der er kommet ny vægt på. Kan han drække så? Jeg ved ikke. Nej. Jamen det er rigtigt. Hvad så har security? Bliver der noget problemer i dag, eller du har styr på det? Det går jeg ikke ud på, det gør. Jeg bor bare alle forladet, eller fint, så bliver så mange, hvis der er en god. Kan jeg bare nu lige se? Ja, det er ikke endnu da. Jamen, det gør vi så, så vil man rykke det. Vi har været flere. Det bliver lavt herude, så, og der er i hvert fald mange bar i vægtkar, på vægtkarens dæk, så tydeligt hører.
for. Vi skal gerne for ham. Og vi ser, om der er mere kobling tilbage i den. Så, men jeg tror, at dette bliver den sidste video fra The Loud i år. Eller i hvert fald det her The Loud. Tid på 34.16.